I 2016, da vi startede Astralis, der satte vi os bare ned for at spille. Jeg som træner havde ikke rigtig nogen idé om, hvordan vi skulle udvikle os som hold, men prøvede bare at hjælpe med de erfaringer, jeg nu havde. Til nu her at have et helt performance team med læger, sportspsykologer, diætister og fysiske trænere, og så Kasper Witt, vores sportsdirektør, som har taget noget fra den traditionelle sportsverden og ligesom har implementeret det ind hos os. Når vi møder ind for at træne, så tilrettelægger vi alt. Vi tilrettelægger hele sæsonen, hvordan vi skal træne, hvad for nogle baner og taktikker, hvordan spillerne kan udvikle sig individuelt, men også som hold. Vi har et helt regelsæt for, hvordan man opfører sig og hvor professionel man skal være, når man er i Astralis. Så det er rigtig vigtigt at agere som et rollemodel, når man spiller for Astralis. Alt det får du et indblik i hjernen bag Astralis.